Man kan nærmest ikke runde gadejern, uden at høre ordet bæredygtighed. Et ord kan blive brugt så meget, at det tids mister dets betydning. For lige pludselig betyder det alt og intet. Så derfor er det ikke nok bare at tale om bæredygtighed. Nej, vigtigt er at gøre noget ved det, og faktisk omsætte luftige idéer til handling. I dag der skal vi møde et menneske, der ikke nok med at have forholdt sig til bæredygtighed, faktisk også har handlet på det, og tankerne har med tiden sat aftryk i, hvordan han i det hele taget lever. Det er Christian Estrup, som vi møder i dag, i hans værksted i Hvide Sande, nede på den såkaldte Tyskerhavn. Her arbejder Christian med kunst og håndværk ud fra genbrugte materialer. Det bliver en snak om bæredygtighed, både hvordan vi kan blive bedre til at bruge og genbruge jordens ressourcer, men også bæredygtighed i forhold til, hvordan vi lever livet. Det bliver også en snak om Hvide Sande, som i disse år gennemgår en spændende udvikling. Det her er andet afsnit, hvor vi kommer nærmere på den omlægning af arbejdsstedet, som Christian har gennemgået i de sidste årti. En omlægning, hvor Christian i højere grad har valgt at følge sine drømme og leve et mere harmonisk arbejdsliv. Det og meget mere. Rigtig god fornøjelse. Var det så i 2015, at du også tog beslutning om at omlægge dit arbejdsliv? Nej, det var det ikke. Jeg skrev et par vintre der, og ja, en dag så blev jeg også enig med min bedre halvdel om, at det kunne da godt være, at vi faktisk alligevel skulle være forældre. Det har vi mange år fortalt os selv, at vi ikke skulle. Og det harmonerede bestemt heller ikke med det arbejdsliv, jeg havde på det tidspunkt i de der sommerperiode. Men sådan med det ene med det andet, så fik vi vores første datter i 2018. Og der traf jeg egentlig beslutningen om, at så skulle jeg sælge den virksomhed, fordi det var ikke en bæredygtig måde at indrette sig på. Men når du siger virksomhed, altså det var så kæmpebanen. Ja. Så der var du egentlig også selvstændig? Altså ja. Det var dit firma, kan man sige? Ja. Så det... Ja, det har jeg været siden, altså i hvert fald i store perioder siden 2001. Altså okay. Det meste af mit arbejdsliv, kan man sige. Ja, fordi det er jo ret interessant, fordi selvom du så tidligere var selvstændig, så var det alligevel ikke den rigtige måde. Altså der er forskellige måder at gøre det på. Ja, det er der. Altså det er jo klart, at hvis man driver en virksomhed, hvor man er afhængig af andre ansatte, så er det et helt andet setup, end hvis man bare er sig selv og skal fylde sin egen kalender og betale sine egne regninger. For mig er det her jo et meget friere liv, men nogen vil, for andre vil det være omvendt, tror jeg. Og desværre så er det jo ikke, altså sådan nogle ting har man jo ikke lært i nogle af de skoler, jeg har gået i. Der er man bare nødt til at prøve sig frem og blive klogere. Ja, så har du sådan en fornemmelse af, at du ligesom er kommet på rette hylde nu? Ja, i høj grad. Men det var måske ikke en fornemmelse, du helt havde, da du var ved Kabelparken? Eller? Nej, det tror jeg ikke. Jeg tror aldrig, jeg har haft det sådan, at jeg altid lavet ting, jeg synes var spændende og var sjove og... Og selvfølgelig engagerede mig i det, jeg havde lavet, og man kan jo, altså man bliver jo, hvis man er typen, der godt vil prøve at give det et skud, så altså bliver man jo opslugt af det, man laver, uanset. Men derfor kan man jo stadigvæk godt have den der grundlæggende fornemmelse af, at det kunne godt være, at jeg i virkeligheden er lavet til at lave noget andet. Ja. Og det tror jeg først, jeg er ved at finde mig til rette i nu. Ja. Det er lidt mere genstridigt for nogen, end for andre, tror jeg. Og nogen finder det måske desværre aldrig. Nej. Men hvordan fandt du så ud af, at det lige præcis skulle være det her med håndværket, hvor du bruger meget dine hænder til at skabe? Jamen, jeg tror i virkeligheden også, det først for alvor gik op for mig. Det er jo sjovt, når man kigger tilbage på det, hvor blind man egentlig kan blive over for sådan nogle ting. Men jeg tror først, at det var på det tidspunkt, hvor jeg havde truffet beslutningen om at sælge banen og begyndte at se på, hvad er det egentlig, hvad er det, jeg har været allermest glad for at lave, og hvad er det, jeg har gået allermest op i. Og så er det lige pludselig sådan nogle ting med at rykke alt inventar ud af caféen dernede og nyindrette den og bygge nogle bordplader til folk, der driver andre virksomheder i byen. Sådan nogle ting. Og så tænkte jeg, at det kunne da godt være, at det skulle have en chance. Men så dukkede den rigtige køber op til banen, og jeg fik ligesom lavet den handel uden at have en forkromet plan klar. 1. marts 2020. Og så lukkede Danmark jo mere eller mindre ned. Det var god timing for dig. Ja, det kan man sige på mange måder. Og der var jeg i gang med et lille byggeprojekt hernede på Tyskland. Og vi har også konverteret et gammelt redskabsskur til en kunstnerbolig. Og det tog jeg mig så bare god tid til at bygge færdigt, og endte med at lave det hele selv, i stedet for at hyre en masse håndværkere ind, som jeg egentlig havde planlagt.
Og ud af det kom der så en opgave for vores lokale fjernvarmeværk, som havde en kedelhal, der var lavet med nogle fejl i betonen, der skulle laves i mere bæredygtig fremtoning og have noget dekoration og nogle ting. Så de prængte sig med dig på skulderen efter? Ja, fordi jeg havde tegnet deres logo på et tidspunkt. Og det lavede jeg så et udkast til, og så spurgte de, om ikke jeg også ville udføre det i praksis, og jeg tænkte, jamen, det kan jeg da godt prøve, det er da, ja, hvorfor ikke? Ja. Så det endte jeg med at lave, og ud af det kom der så nogle andre forespørgsler herude, og så kunne jeg lige pludselig godt se, at måske var der alligevel basis for, at jeg bare kunne fortsætte sådan, og så forsøge at leve af det. Ja. Og så se, hvor det var hen. Det lyder også til at være en meget sådan organisk måde at starte på, at du sådan kan jagtage, der er nogen, der faktisk efterspørger det her. Og så, ja. Og det er jo ikke... jeg tror ikke forretningsmæssigt, det er nok ikke den smarteste måde at gøre det på, men det virkede for mig. Og det har gjort, at jeg har fundet mig til rette i noget, der, ja, som jeg er glad for. Og som måske aldrig ville være dukket op, hvis man havde kigget sådan analytisk på det. Nej. Det var processen, som det her er vokset ud af. Men det her med håndværket, er det noget, der ligger der? Altså, det kan jeg så fornemme fra det, du siger med det andet arbejde, at det ligger der ikke helt så fjern, men er det noget, du... Har du en faglig baggrund for det, eller er du selvlært? Nej, ja, det er selvlært i rigtig mange ting. Jeg gik en ganske kort overgang på arkitektskolen som ung, men savnede nok i virkeligheden også mest af alt håndværket i det, man lavede der. Og kom videre af alle mulige mærkelige omveje. Nej, jeg har ikke en traditionel uddannelse på nogen måde. Nej. Heller ikke inden for andre sådan fag? Nej. Ikke ud over den uddannelse, det så er at springe ud som selvstændig og gøre sig en masse dårlige erfaringer. Men det er jo en kæmpe uddannelse. Det kan da også komme noget godt ud af, ja, det tror jeg. Men har du aldrig sådan, altså hvad kan man sige, stået i mesterlære, sådan uformelt, eller sådan undersøgt nogle inspirationskilder? Eller? Nej, ikke andet end ved at se nogle folk over skulderen, som jeg har set op til, men ikke sådan i formaliseret form, og ikke i nogle længerevarende forløb. Nej. Du er sådan bare gået i gang? Ja. Ja. Det er jo altså hovedkult på mange måder, men det, jeg tror ikke, man skal være så bange for at kaste sig ud i sådan nogle ting, fordi altså, fortrydelsen i ikke at gøre det, den vil jo mange gange være meget, meget værre end de erfaringer, man kan gøre sig ved at få nogle slag over næsen. Så, ja. Så, og hvad så, jeg synes, du kunne være spændende sådan at komme ind i processen, når du står her i værkstedet og bruger dine hænder og så laver det her håndværk, hvordan jeg tænker, det kan være sådan helt ikke sensuelt, men helt sådan, ja, det kan være meget stimulerende at være i gang. Jamen det er det, altså der er jo meget fysik i det, fordi det er jo, altså, specielt når man arbejder med materialer, der har en forside, har et liv, så kan man jo ikke, man kan jo ikke lave hvad som helst. Genbrugstræ er super flot, og man kan få meget godt ud af det, men det er jo sjældent særlig lige, og der er noget, der er noget fysik i det. Det er der ingen tvivl om. Men helt automatisk kommer måske også en ydmyghed, fordi altså, det er så skævt. Ja, det er man nødt til at have, og prøve at sanse materialet. Ja. Det er man. Altså på mange måder, det er jo så det samme som at stå med nogle farver og kæmpe med nogle for. Altså man har jo du har altid en forestilling inde i dit hoved om, hvad er det, man gerne vil frem til. Og rigtig mange gange viser det sig, at den forestilling, den holder ikke vand, for det kan ikke lade sig gøre, det vil materialet ikke. Og nogle gange er det helt håbløst, og enkelte gange, der ender det som at blive langt bedre, end noget, man selv havde kunne forestille sig. Ja, fordi det kan sikkert også nogle gange være det omvendt, at det er lidt skuffende i forhold til at forestille sig, men nogle gange kan det vel også overstige. Hold op, det tog lige røven på mig, det her. Ja. Det må også være en fantastisk følelse, tænker jeg. Det er det. Men det er jo så også, altså det sjove er jo egentlig allermest selve kampen undervejs, altså når man så først er færdig, og der er det igen, der er det nok heller ikke så forskelligt, om det er håndværk eller det er kunst, man laver. Altså det har lavet en ny indretning af en restaurant, en fiskebuffet, som, altså, hvor resultatet er selv meget, meget, meget godt tilfreds. Men i samme øjeblik, det er afsluttet, så er det jo sådan lidt, nå ja, det var bare det. Ja. Altså fordi så er det færdigt, og så er det egentlig ikke så spændende længere. Det er lige de der 5 minutter, hvor man kan konstatere, godt gået. Så er det fint, men altså. Nej. Ja.
så glæder man sig jo egentlig bare til næste gang, man kan få noget, der er lige så genstridigt og måske ender lige så godt. Og det er interessant, du bruger det her ord genstridigt og sådan modstand. Altså, det synes jeg er interessant, at når man arbejder med materialet, næsten uanset hvad det er, altså der er ligesom noget friktion på en eller anden måde. Ja. Ja. Men det er måske også godt, at det ikke bare er nemt. Ja, fordi det er jo ikke, altså det er jo den kamp, der er, det er jo den, der gør det værd, kan man sige, på mange måder. Og det er nok også derfor, at nogle af os er bedre til at spænde ben for os selv end andre, fordi det er jo i virkeligheden de der benspænd, der, altså, det gør jo også sejrene, det er mere sjovere, når det så endelig lykkes, og man bliver overrasket over, hvordan tingene drejer, ikke? Ja, fordi det er næsten en indre kamp af sig selv, eller både ydre og indre hænger sammen. Ja, altså det er, altså først og fremmest kæmper man måske med de forestillinger, man selv har inde i sit hoved, og de kan godt være genstridige. Ja. Men det er sjovt, du nævner det her med det, du lavede til restauranten, at så er det måske lige de første 5 minutter efter det er færdigt, man lige kan nyde det, men så er man egentlig klar til at gå videre til næste projekt. Det har jeg også hørt mange andre murer eller håndværkere sige, at det er egentlig ikke det er egentlig ikke det, altså det handler ikke om resultatet. Altså det er processen, der er rar at være i. Ja. Men det, jeg synes bare, det samfundet lever i, jeg tænker ikke, vi er så gode til at Nej, og det er jo helt, altså nu, jeg skal ikke gøre mig så klog på skole og uddannelse, det er ikke noget, jeg har arbejdet specielt meget med, men jeg undrer mig over, at man stadigvæk i 2023 lægger så stor vægt på test og på karaktergivning, fordi det er jo lige præcis den modsatte tankegang, at man skal se, hvad kan du præstere, når du er færdig med det her, hvordan, altså man belønner jo ikke de folk, der arbejder ekstremt hårdt for at lære noget, som måske ikke kan levere det samme resultat, men som virkelig har været en udvikling og en kamp igennem. Og det savner jeg da mange steder, synes jeg. Ja, ja. Men så er det svært at lave noget, der er nationalt sammenligneligt og målbart, selvfølgelig, hvis man skal... Ja. Det er jo... Ja. Ja, ja. Ja, fordi, altså, kan du opleve nogle gange, at det bliver sådan helt spirituelt nogle gange? Altså, at du kommer ind i sådan, det kan jeg i hvert fald selv, jeg, mit håndværk er jo måske mere sådan maden, og jeg er bestemt heller ikke sådan, hvad kan man sige, skole på den måde, men at det, nogle gange kan man virkelig godt sådan komme helt ind i en zone, sådan terapi næsten. Ja. Ja. Jo, det bedste eksempel på det er jo selvfølgelig tidsfornemmelsen, som ellers er allestedsende værende, og når jeg går ud og laver rigtige opgaver, altså kundeopgaver ude hos folk, er jo også, altså det er jo hele tiden fakturering per påbegyndt tidsinterval. Ja. Men når man så har friheden til at stå her, så kunne jeg jo aldrig drømme om at se på, altså tiden er jo væk, altså, og den, nogle gange forsvinder den sådan der, og man har slet ikke den der fornemmelse. Og det der flow, det er jo, det er måske det fedeste drug, der overhovedet er ved at lave sådan nogle ting. Altså det er jo det, man bliver ekstremt afhængig af. Og det er jo også derfor, processen er federe end det endelige resultat. Det er så givende. Ja. Ja. Men kan du tænke, at afkommet, slutproduktet, har en anden værdi, når man ikke er under det der tidspres? Ja, det synes jeg. Og det er jo først og fremmest, fordi man giver sig selv nogle muligheder for at lade nogle ting opstå, som man simpelthen ikke... De muligheder åbner man ikke over for sig selv, når man hele tiden skal tænke i påbegyndt tid og i kroner. Nej. Så handler det om noget andet, måske effektivitet, eller ja. Get the job done? Ja, og det er jo igen det der med at tage sig tid til at lytte til de input, man får, både fra materialer og fra sine egne hænder. Altså hvis man ignorerer de ting, fordi man er på uger, så berøver man jo også sig selv for nogle input, som måske i virkeligheden er rigtig meget værd. Men jeg synes, det er interessant det her med materialer. Lad os bare lige vende tilbage til det, fordi vi har en lærer på højskolen, hvor jeg er, har renset og underviser i permakultur. Mm. Og det handler jo rigtig meget om det her med landskabet. Der kan man sige, at landskabet er en slags materiale. Og, ja. og hun siger faktisk, at det der egentlig er kernen i hendes fag, og det, der mange misforstår, det er, de første par år, der skal man ikke gøre noget. Altså det, du skal gøre, det er at være tålmodig og lære landskabet at kende, og måske faktisk bruge din sanser smag på det, eller i hvert fald se og måske også lytte. Ja. Og så kan du begynde at mennesket, som du er, kan begynde at kultivere og påvirke det. Ja. Er det noget, der resonerer i dig, de her tanker? Ja, det synes jeg. Det synes jeg på mange måder. Det er... Og igen, så er det jo, hvis vi kigger bredt på det, så er det jo ikke nogen ting,
vi i vores kultur er særlig gode til. Og der, man kunne i rigtig mange sammenhænge få rigtig meget ud af at begynde at tænke lidt mere på den måde. Det, ja, det tror jeg. Men når du så får en opgave, for eksempel kan jeg huske, at vi gik faktisk forbi, var det Iscaféen. Det, ja. Det fine logo har du lavet. Altså bare tage den som eksempel. Var du så ude at lave sådan en analyse af, hvordan ser den omkringliggende ud? Eller? Nej. Altså, jeg fik en helt konkret henvendelse, som det som regel er, hvis det er logo-design. Hvor Karen og Karsten, der driver stedet dernede, de var ved at sætte bygningen i stand i en helt anden, meget mere eksklusiv stil, end det har været førhen. Og de skrev, at de ville gerne have noget, der var stilrent, og det måtte ikke ligne et tivoli. Og så ville de i øvrigt gerne have tingene brændt ind i træet på facaden. Det valgte vi at gå bort fra, fordi de har brugt termotræ, så det kan rent praktisk kan det ikke lade sig gøre at lave det, så det holder. Så det endte med at blive håndmalet. Men det var egentlig... jeg sad bare med en tegneblok og legede med nogle ting for, hvordan man kunne forvandle et bogstav til en is, så man stadigvæk kan se, at det er en iscafé. Og lavede et par udkast, og så... normalt ville jeg bare sende et udkast afsted på en ting, men i det her tilfælde fik de faktisk to, fordi jeg var lidt usikker på, om det var den ene eller den anden retning, de ville i. Ja, ja. Og det ene af dem, det var så sådan, som det ser ud i dag. Kan du så... Ja, hvornår var det, at logoet stod færdigt der? Det blev malet i sommeren 21, det er 2 år siden snart. Kan du så... Altså, et logo, det er jo faktisk ret essentielt. Det snakker vi også med Omhu om, ja. Som vi var nede og besøg her tidligere. Ja. Sådan, at, altså, det er jo virkelig... en virksomheds eller et steds identitet. Altså, ja. kan du se, at det... Har det ændret noget ved det sted, at det har fået det logo? Det er et godt spørgsmål. Altså, nu er det er jo en ret etableret virksomhed, der bare lige pludselig sender nogle lidt andre signaler. Ja. Men på en eller anden måde gør det jo nok. Altså, det er med til at højne kvaliteten i hele paletten. Og det sender selvfølgelig... Når man sender nogle signaler, jamen, så forpligter man sig også til at gøre nogle ting lidt anderledes. Så. Ja. Så det tror jeg da, det har... på den måde. Jamen, du sagde også... Du brugte også ordet eksklusivt. Altså, det, var, det var en retning, de ønskede ja. At lidt gå i. Ja, altså, det var jo mange år været en helt normal grill og isbar. Og bare det der, at man skriver noget andet på en anden måde på facaden og sætter træ på, i stedet for at have en almindelig pusset bygning. Det er jo... Det afspejler sig også på deres produkter, så det er selvfølgelig godt det. Ja. Og måske også på priserne. De kan nok godt tillade sig at tage lidt mere for varen i dag. Og det, ja. Det skal være dem vel ondt. Ja, og hvis kvaliteten er god, så har jeg i hvert fald personligt ikke noget problem med, at... Lige præcis. Siger, så, men det er jo helt vildt spændende. Altså, at... Det skal jo hænge sammen, og det vil de fleste, tænker jeg, selvstændige virksomheder gerne have, at et ydre logoet, at der er en sammenhæng med det, og så det produkt, man så får på tallerken eller ja. I munden, ikke? Altså... Ja. Jo, altså, og man vil samle, altså, man vil gerne have en ærlighed. Ærlighed, ja. på en eller anden måde. Og det er jo ikke altid de der ender, de kan nå sammen. Nej. Men når man kan hjælpe nogen med at få det til at lykkes lidt, så er det fedt. Men det er sjovt, fordi, altså, helt intuitivt, når jeg kommer herind og også var inde på din rigtig flotte hjemmeside, så falder jeg jo bare sådan til ro, og der er noget meget trustworthy i mangel af bedre dansk. Der er noget meget ærligt. Altså, der er noget rart ved det her træ og den her stil. Altså, det vil man godt. Og jeg har tænkt på, om det ligger i mange mennesker. Det vil man godt tæt på. Jamen, jeg tror da, altså, vi kan jo alle sammen, når vi kigger efter noget i et byrum eller et sted, hvor vi går... det, man leder efter, er jo virkelig noget energi, og kan man mærke, at der er noget energi, som på en eller anden måde er god eller anderledes, jamen så lægger man jo mærke til det. Det tror jeg, altså det jeg vil kalde det resonans, fordi det er sådan, synes jeg, det føles, når man støder ind i noget, og det kan jo være, altså jeg oplever det mange gange med materialer igen, og det er så også, fordi det er det, jeg kigger efter, hvor jeg kan mærke noget og se, det der. Men jeg tror, at alle har det her. Og nogle gange finder man nogle ting, man resonerer bedre med end andre. Ja. Det er jo, ja. Men jeg tænker egentlig, at du laver det her i en spændende tid, fordi kan du mærke, at der er ret stor efterspørgsel efter
den her stil? Ja, både ja og nej. Altså, jeg gør ikke noget for at sælge varen, kan man sige. Og det begrænser selvfølgelig efterspørgselen. Okay. Jeg har været så heldig, så jeg har lige præcis kunne skrabe mig igennem på de opgaver, der bare er kommet, uden at jeg har skulle gøre noget. Jeg skal på messe for første gang i næste weekend med en hel del ting og vise dem frem. Og det er faktisk, det har været lidt en overvindelse at skulle komme dertil, hvor jeg tør stille mig op og sige, det her har jeg lavet, tag et kig på det. Ja. Det er lidt mere, når man har sit værksted og har nogle ting stående, altså, så er det ret frivilligt for folk at komme og banke på døren og kigge ind. Ja. Men når man stiller sig op på en messe og begynder at sælge aktivt, jeg lader mig overraske over at se, hvad der sker. Det kan være, der ikke er nogen, der synes, det er interessant, og det kan være, der er mange, der godt vil vide noget mere, og måske potentielt vil købe noget af det. Det må vi se. Hvad ja. Er det sådan en messe inde i Herning? Nej, det er ikke. Altså, det er for sommerhusejere herude. Okay. Men jeg har mestendels jo haft virksomhedskunder. Dels på grund af det netværk, jeg har, og de folk, jeg kender. Og dels fordi, når nogen får noget lavet, jamen så kigger kollegerne på det, og så har der været andre, der har ville tage noget. Men jeg har da en idé om, at mange af de sommerhuse, der er herude, altså, at man godt kunne sælge nogle små ting til mange af dem, også i den stil, jeg arbejder i. Ja, ja. Det er, jeg skal bare holde på det på en eller anden måde. Ja. Så. Er det en økonomisk, altså hvad kan man sige? Jamen det er jo egentlig et spørgsmål, men jeg vil jo gerne i så høj grad som muligt have friheden til at gå her på værkstedet og lave de ting, som jeg føler for. Og det er jo det, der lige nu er mindst økonomi i, fordi jeg selv vil skulle ud og sælge det aktivt, hvor bygge projekter og konkrete opgaver andre steder, jamen der er man jo, altså der kører man jo bare på normalt faktureret tid, og så er det jo ligesom det, der betaler regningerne, men jeg skal det vente rundt på en eller anden måde i løbet af de kommende år, så jeg egentlig kan afsætte de ting, jeg selv har lyst til at gå og nulle med at lave her. Ja. Og få endnu mere frihed til at forfølge de ting. Og så, jeg sagde jo også til dig inden, at vi er også meget nysgerrige i den her, jeg ved ikke, om man kalder det blog, men jeg kunne i hvert fald se inde på din hjemmeside, at du havde flere forskellige rigtig, rigtig spændende emner, tematikker, du havde taget op, og også noget med, jeg ved ikke, om der var, det stedet var en, der hed Work-Life Balance, men jeg synes, jeg kunne fornemme, at du også tænker over det her med ikke at, ja. Ikke at sætte sig for dyrt, have lave udgifter måske. Ja, altså det, og det er jo, en, det er jo en, i det samfund, vi har i dag i Danmark, så er det jo en forudsætning for at kunne have en frihed til at lave sådan nogle ting. Altså, det var ikke gået, hvis jeg skulle bo på Nørrebro og have sommerhus på Nordsjælland. Altså det er jo, der er det en fordel at være i et hjørne af Danmark, hvor det trods alt er til at betale sig fra at være, og så ikke hænge sig selv hårdere op på tingene, end at der ikke skal så meget til for at holde karusellen kørende. Ja, og det, jeg har tit snakket med folk om det her med at være tilfreds med sit liv. Altså, ja. jeg tror måske, der er mange, der har en for høj barriere, altså at der skal virkelig. Jamen, vi har det jo alle sammen, altså når man kan se, at naboen har fået en nyere, smartere bil, eller man kommer ud og ser et sommerhus, hvor man tænker, hold da op, sådan et vil jeg også gerne bygge. Ja. Altså, så vil vi jo altid være fristet af at sige, så gør vi det, og så må man jo så tage de der konsekvenser med, måske i sidste ende at skulle arbejde 20-25 timer ekstra om måneden på et eller andet. Altså, og jeg har da også selv gjort det i perioder, altså det, men jeg øver mig på at lade være. Ja. Fordi det er virkelig ikke, altså i sidste ende er det jo fuldstændig ligegyldigt for ens livskvalitet, om man kører i det ene eller det andet. Eller, ja. Altså, der kan være ting og primært oplevelser og rejser, hvor det giver rigtig god mening at bruge nogle penge. Men, ja. Men sådan på de almindelige livsstil, som man kører, der er det meste af det. Altså, der sætter vi os selv under alt for meget pres til ingen verdensnytte. Ja. Ja. Fordi man jo køber det mindset, som vi har i kulturen. Ja, ja, i den vestlige og danske kultur. Ja, vi er gode til at skabe behov, og selvfølgelig også til at dække dem mod betaling. Så. Ja, og nogle behov, som måske ikke altid er så nødvendige. Ja, lige præcis, det er jo... Altså igen, det er ikke det, der gør forskellen på, om man lever et meningsfuldt liv, og om man i sidste ende dør nogenlunde tilfreds, eller gerne vil have lavet nogle andre ting. Nej.
faktisk så kan det jo tit være, den reelle frihed er jo den frihed, man kan opnå, hvis man kan sige, lige nu er pengene sekundære, og så nu tager jeg en dag eller tre fri og gør nogle ting, som jeg har lyst til. Og, ja, ja. Altså det er jo det, der giver for mig at se de rigtige lykkelige stunder. Ja. Så man kan ikke sige, at det er et 9-16 job, du har? Nej, det kan man slet ikke. I nogle perioder er det væsentligt mindre, og i andre perioder er det væsentligt mere, hvis man tæller reel arbejdstid. Men det er jo så for mit vedkommende er det svært at trække grænsen, fordi er det arbejdstid, når man står og slås med nogle materialer her? Det er jo ikke arbejdstid på den måde, at det er nogen, jeg bonger de timer reelt nogle steder. Men det er det så måske alligevel i sidste ende, fordi der kan komme nogle ting ud af det, som man måske en dag sælger til gode penge. Ja. Men det skal bare ikke være det, der driver. Man skal tage sig den tid, der er nødvendig. Ellers så skal man lade være. Og noget af det, Christian, vi også rigtig gerne vil tale med om, det er jo Hvide Sande som by. Ja. Måske vi lige kan starte med at høre dit eget personlige forhold til den her egn i Vestjylland, hvor vi jo er. Jamen, jeg kom herud i 1980, tror jeg, sammen med mine forældre, der flyttede hertil. Og har levet her det meste af mit liv. Jeg var i nogle år i Aarhus og læste, og endte så med alligevel at tilbringe weekender og ferier herude, så jeg flyttede hjem igen. Men dengang var det jo en fiskerihavn med en by rundt om. Altså det var fiskeriet, der fyldte alt op igennem 80'erne og drev byen. Men i takt med hele den omlægning, der har været inden for fiskeriet, først og fremmest med indførelsen af kvoterne at en stor del af fiskeriflåden jo i dag er væk, så har byen jo, den er helt anderledes i dag. Der er stadigvæk lidt fiskeri herude, og fiskeindustrien fylder lidt. Men det er jo først og fremmest en turistby, når man ser på byen rundt og ser, hvordan byrummet ser ud. Så det er på mange måder en meget mere åben by i dag, hvor der kommer mange flere mennesker og mange flere forskellige mennesker, end det var, da jeg var barn. Ja, fordi jeg tænker, det der er på spil er vel en decideret kulturforandring? Jamen det er det på nogen måder. Altså først frem, fordi det er andre mennesker, der kommer herude, og så er det alligevel den samme kultur, som altid har været her, nemlig den der pioner og iværksætterånd. Altså stedet er jo skabt af mærkelige typer, der kom herud efter afvandingsslusen blev etableret i 31, som tænkte, at der er gode penge at tjene, hvis vi tager derude på vestkysten og fisker. Og det var der vitterligt. Ja. Det har også været et ekstremt hårdt liv og en barsk hverdag, som de er født ud af. Og den der trodsånd, den ligger stadigvæk i byen. Det vil jeg våge at påstå, det kan man mærke. Og det nødvendige sammenhold, der var for sådan et lille lokalsamfund, der skulle etablere sig på den her vestkyst, det sammenhold er der til en vis grad stadigvæk. Og rigtig mange af de tilflyttere, der kommer, de køber også ind på den tankegang. Det er jo foreningslivet herude fylder vanvittigt meget. Ja. Og det er jo alle typer foreninger, både idræt og borgerforening og alt muligt andet frivilligt arbejde. Det er nok et af de få steder i Danmark, hvor man har nemmest ved at finde frivillige og finde hjælpere, når man skal lave noget. Selvfølgelig er der genganger og Tordenskjolds soldater, som der altid er, men man har virkelig en tradition for at sige, det her det skal lykkes, og så må alle hjælpe til at bakke op. Er det også en ånd, du selv er en del af, og der er familien? Ja, det er det. Bakke op med de her frivillige ting. Ja, ja. Altså nu i kraft af mine små piger, så er det jo, altså foreningsmæssigt, så er det min bedre halvdel sidder i WAC, Gymnastikforeningens bestyrelse. Jeg har selv siddet i Borgerforeningen Fiskeriets Hus og forskellige steder, og er meget, meget aktiv omkring vores lokale revy og sådan nogle ting. Ja, og jeg har en lokal revy simpelthen. Det har vi. Ej, det er spændende, vi. Ja. Det skal man jo have i Vestjylland. Så ja. Vi kan også godt lide at gøre grin med hinanden. Så okay. Ja, det er ret fint. Altså, så er du med til at lave et manuskript og skrive det måske? Ja, skrive nogle tekster og udføre, er med i revyorkesteret. Okay. Ja. Så. Ja, det var alt for denne gang. Tusind tak for at have set med. Tun ind igen, når vi fortsætter snakken i morgen. Rigtig god fornøjelse.